og velkommen til den første video på YouTube-kanalen Ronny Hansen. Mit navn er Jan Hansen, jeg er 43 år gammel, jeg er gift med Winnie, jeg har 2 dejlige drenge på 10 og 12 år. Meningen med den her YouTube-kanal er at vise en masse omkring løbetræning, forberedelse til et ekstremløb, motivation, alternativ træning, kost og madlavning og ikke mindst vægttab. Hvorfor laver jeg så en kanal omkring løb? Det gør jeg for at vise vejen fra fed til fedt. Det gør jeg for at vise, hvordan man laver et vægttab i en kombination af en kostomlægning og løbetræning. Undervejs vil jeg intensivere træningen med henblik på at deltage i 24 timers løbet i Viborg i august 2. weekend 2018. Hvad er 24 timers løbet i Viborg så for et løb? Det er en skøn blanding af stafethold og sololøber, som løber fra lørdag kl. 12 til søndag kl. 12, og i det tidsrum drejer det sig om at løbe så mange omgange rundt om Søndersø i Viborg som overhovedet muligt. Hvis du får lyst til at læse mere om 24 timers løbet i Viborg, så læs på det her. Tilbage til hvorfor det er, jeg vil lave den her YouTube-kanal. Jeg har 2 gange tidligere gennemført løbet i Viborg, og begge gange der er jeg blevet spurgt, om jeg ikke vil fortælle om eller skrive om den træning, der er op til, de følelser, der er under og efter løbet. Det synes jeg er ekstremt svært at gøre på bagkant, og derfor er det egentlig aldrig blevet til noget. Nu har jeg igen lysten til at træne op til et ekstremløb. Jeg har dog et vægtproblem, der skal løses først. Da vi en aften var ude at gå, snakkede vi om at fortælle om rejsen og udfordringen i at træne op til et ekstremløb, og hvordan man kunne vise det bedst. Der var mine drenge ikke i tvivl om, at YouTube det var den bedste platform for at vise den her rejse. Så her er jeg. Hvad kan du så få ud af at se på mig? Ja, forhåbentlig kan jeg motivere nogen til at leve en lille bitte smule sundere. Om det er at tage en løbetur, eller det er noget i kosten, man ændrer. Jeg tror bare det med, at vi tager små skridt hele tiden i den rigtige retning, så bliver det hele også bedre. Jeg vil i de fremtidige videoer kigge på, hvordan kommer man i gang fra 0. Hvordan får man fundet den passende løberute? Hvordan får vi nemt udvidet løberuten uden at overdrive? Vi skal kigge på træningsteknikker, Cooper-test, intervalløb, trappetræning og meget, meget mere. Andre træningsformer, der vil hjælpe ens løb, optagelser fra løbeture, videoer omkring, hvordan man undgår slidskader, måske nogle løbeture med nogle interessante mennesker, eller også kan det være, at vi laver nogle fællesløb, hvis folk skulle have lyst til det. Noget vi selvfølgelig også skal følge, det er selvfølgelig mit vægttab. Jeg håber på, at I finder det interessant, og måske også lidt sjovt. Hvor starter vi så? Ja, vi skal have fundet ud af, hvad det er, jeg vejer. Vi skal have fundet nogle mål på mig. Det har jeg lavet en video af, så det kan I se her. Så er det blevet målet af vejetid. Jeg har et målbånd her, og starter med mål. Vi tager 4 mål. Vi tager omkring låret her. Og den hedder 66 cm. Det skriver vi ind i et skema her bagefter, sådan vi kan følge det. Så skal vi se omkring maven. Der skal bare sidde løs rundt om. Sådan der. Så hedder den 114. Okay. Så vil jeg brystet med. Eller brystkassen. Jeg føler ikke, den sad rigtigt. Prøv bare igen. Den siger 121. Og så lægger jeg halsen med os. Man kunne sagtens tage hoften, man kunne sagtens tage armen med os. Men de 4 mål, jeg er interesseret i, og som jeg vil følge, det er de 4, jeg tager med. Og den hedder 44. Det er de 4 mål, jeg skriver ind nu her. Det er de 4 mål, som vi måler senere i forløbet også, og ser om vi har gjort en forskel der. Så mangler vi kun vægten. Det har været sommerferie. Jeg har ikke været på vægten i rigtig lang tid. Så ved jeg ikke lige helt, hvad den siger. Det er lige så spændende næsten for mig, som det er for jer.
Okay, der gik spændingen så lige over. Jeg var klar over, at jeg var blevet stor, men egentlig ikke så stor. Det var alt for bedre, altså. Velkommen tilbage til den første video af Fra Fed til Fit. Jeg har enten levet for godt, eller også har jeg levet forkert. Jeg kan ikke gøre noget ved fortiden, men fremtiden kan jeg gøre noget ved, og det vil jeg nu. Efter den her vægtseance, så er der kun én ting godt, det var at gå ud på vejen og løbe, og det har jeg været. Og her er den video, der kommer ud af det. Hej med jer. Så er løbeturen overstået. Det blev 5 km. Det er altid fedt, når man lige kommer hjem her, er god varm og har en rigtig god fornemmelse i kroppen. Det var hårdt. Jeg gav den gas. Stadigvæk så har jeg ikke en form til, at det er særlig hurtigt. Vi kigger på tallene lige om lidt. Så vi snakkes ved senere. Hej. Jeg skal kigge lidt på tallene for i dag. Jeg har som sagt løbet 5 km. Det tog 28,5 minutter. Det er 5 minutter og 42 per kilometer. Så har jeg forbrændt 502 kalorier. Det har noget med min vægt at gøre, at jeg kan forbrænde så mange kalorier på 5 km. Hvis vi prøver lige at gå videre, så kan vi se, at jeg har haft en gennemsnitspuls på 168 og en makspuls på 192. Hvilket vidner om, at jeg også har givet den gas derude, selvom tiden ikke ligefrem viser det. Så har jeg været ude og presse mig selv rimelig godt. Min kadence er 167, og det er skridt per minut. Og det er egentlig de tal, som vi vil kigge på fremadrettet også, når vi snakker om løbeture. Men det var alt herfra, og vi snakkes ved. Det var den første video. Jeg håber, det har fanget dig. Jeg håber, du har lyst til at se med i de næste videoer. Smid et like, hvis du har lyst. Ellers så ses vi måske på vejen. Jeg håber, du får, eller allerede har en fantastisk dag. Vi ses.